Her kommer TV-avisen med Rasmus Juhl Christensen. Velkommen til TV-avisen. I dag er der fundet en 14-årig pige død i en hæk i Viborg. Hun døde af en overdosis af rusmidlet ecstasy. Det formodes, at Sanne var en meget upopulær pige i sin klasse, og hun ikke havde nogen venner. Klassen skulle holde fest, men Sanne var ikke inviteret. Hun havde en aftale med et par piger, at hun måtte komme med, hvis hun kunne skaffe nogle stoffer. Hun fik købt nogle ecstasy-piller, og hun tog til festen. Senere på natten finder en middelaldrende kvinde Sanne i en hæk. Vi har snakket med en politimand i Viborg. Hvordan er situationen i Viborg med hensyn til stoffer? Ja, jeg vil sige, at den er hverken værre eller bedre end sådan i resten af landet. Narko, sådan alle slags, kan man sige, er meget tilgængelige, og priserne er egentlig også sådan forholdsvis lave, så det kan man sagtens få fat i, hvis man vil det, ligesom resten af landet faktisk, hvis det var svaret noget. Er der et stort problem med stoffer i Viborg, og har I mange sager med pushere? Jamen vi har, jeg ved ikke om det er et stort problem, men der er meget narko, og vi har jo mange sager med småpusher også, og besiddelse af narko, det har vi, ja. Ved du noget om i situationen i andre landsdele, hvilke landsdele er værst? Jeg tror, det er ikke noget, jeg sådan har belæg for. Jeg tror egentlig, at det er nogenlunde sådan det samme billede over hele landet. Der er selvfølgelig nogle steder, blandt Christiania, ikke også, hvor vi har Pusher Street, der er ifølge det solgt meget ud, der er masser af narko. Og sådan er der garanteret nogle steder rundt omkring landet, jeg ikke kender, hvor jeg vil sige, der er nogle steder, hvor der handles meget. Også nogle boligkarrierer, måske også rundt omkring i landet, men jeg tror sådan generelt set, så er der tilgængelig narko overalt i landet, også ude i de små landsbyer noget, kan man finde et sted, man kan købe det. Okay. Hvad synes du om, at børn og unge er begyndt at få undervisning i rusmidler i skolen, og er der en virkning? Altså det synes jeg selvfølgelig er en rigtig, rigtig god idé, og jeg er selv en del af det jo. Og jeg synes det er en god idé, fordi at vi tror på, at ved at oplyse om, hvordan virkeligheden ser ud, at så kan man også som barn og ung forholde sig til virkeligheden og danne sig et billede af, hvordan ser verden ud, og så ud fra det forhåbentlig få så indsigt, at man vælger det fra. Så vi håber på, at ved at vi holder sådan rusmidler som det her nu her, så får man indsigt, hvad gør narko ved mennesker, at det er så nok til, at man vælger sin nej tak, når man støder på det. Ja. Et sidste spørgsmål. Hvad synes du om legaliseringen af hash? Det tænker jeg rent personligt, at det er en dårlig idé. Det er rigtigt nok, som folk siger, at hvis nu man legaliserer hashen, så vil der ikke være nogen kriminalitet forbundet med hash. Men de der mennesker, der ligesom har deres levevis ved hash, de vil jo bare finde en anden form for kriminalitet og tjene deres penge på. Og jeg er meget, meget bange for, at vi vil se en eksplosion sådan, med psykiske patienter, som bliver psykisk syge på grund af hash simpelthen. Så jeg tror, vi vil få store sundhedsmæssige problemer, hvis nu man frigiver hashen også. Ja. Hvor lang tid har du arbejdet med stoffer, og har det været en god eller dårlig udvikling? Jamen jeg har jo sådan, man kan sige, mens jeg var politimand, har jeg jo sådan lidt arbejdet med stoffer altid, for det har vi jo været del af vores opgave også, at tage pusher og ting og sager også, så det er jo vel i en 20 års tid, jeg har arbejdet med det. Og man kan sige, at det er mit indtryk, at stofferne er blevet mere tilgængelige, og prisen er blevet lavere, og hashen i hvert fald, der er en tendens til, at sådan, når man taler om det, så bliver det sådan talt mere uskyldigt måske end tidligere. Jeg ved ikke om der er en stigning af dem, der tager det, ikke sikker på, det er, men i hvert fald det er ligesom om, at der er sådan lidt uskyldighedsskær over hashen også i dag. Det bliver sådan særligt sat på en anden måde end tidligere. Ja, det var det. Ja. 8 pushere i København er blevet løsladt uden at blive stillet for en dommervagt. De 8 pushere er alle udlændinge og har ikke fast adresse i Danmark. De 8 pushere flygter, og man ved ikke, hvor de
opholder sig på nuværende tidspunkt. En gruppe på 8 narkotikasælgere, der blev anholdt for salg af besiddelse af hård narkotika den 24. maj, aldrig blev fremstillet i dommervagten. I stedet blev pusherne løsladt. Pusherne er alle udlændinge, og ingen af dem har fast adresse i Danmark. I dag ved ingen, hvor mændene er. De kan fortsat opholde sig i København, men de kan også være rejst videre til et andet EU-land. Københavns politi fastholder, at sagerne kan ende for retten, selvom man ikke ved, hvor mændene opholder sig, eller om de fortsat sælger narkotika. Da mændene blev anholdt, blev de observeret i at sælge narkotika, og deres kunder fortalte politiet, at de var tale om pushere. De var alle i besiddelse af narkotika. En af mændene havde 38 såkaldte salgsposer på sig. Det svarer til over 5 gram kokain. Alligevel blev ingen af varetægtsfængslet, og alle blev løsladt. I New Zealand er blevet lavet undersøgelser over, hvor meget hash skader. Undersøgelsen viser, at hash skader hjernen og hæmmer udviklingen af hjernen, hvis du ryger hash, inden du bliver 20. Man tager varig skade af det. På Vesterbro er der fortsat problemer med pushere. Der er sat politi ud på gaden, men ikke for at fange pushere med lommetyve. Pusherne står og sælger hash åbenlyst på gaden. Politiet har fået ordre i maj på ikke at anholde pushere på Vesterbro. En mand blev mandag eftermiddag varetægtsfængslet 4 uger for at have maven fuld af kokain. Politiet i Billund Lufthavn pågreb manden, da han ankom med et fly fra Spanien. En scanning viser, at han havde omtrent 1 kilo kokain placeret i ampuller i maven. En mand blev pågrebet i Billund Lufthavn, da han ankom med et fly fra Spanien. Manden er nu indlagt på hospitalet, så narkoen kan komme ud af naturlig vej. Når det sker, skal vi have åbnet ampullerne, så vi endegyldigt kan se, hvor meget narko det drejer sig om, oplyser vagtchefen ved Sydøstjyllands politi. Og nu til sporten. 4 af de største navne i Tour de France-feltet er blevet idømt 6 måneders karantæne, efter de har indrømmet tidligere brug af doping og vidne i dopingsagen mod Lance Armstrong. Det drejer sig om Armstrongs tidligere holdkammerater George Hincapie, Levi Leipheimer, Christian van der Velde og David Zakryski, og de 6 måneders karantæne er givet af USADA, der er det amerikanske antidopingagentur. De 4 ryttere er alle amerikanere.